kan bare dreje rundt og rundt og rundt. Ja, okay. Den vej. Du har en max ting. Der har du, og der går lige ind og ind. Der kan den ikke bare dreje rundt. Nej, her i princip. Ja. Jeg kan ikke godt. Der har der en reserve lidt. Hvad? Hvad? Det er en reference. Den skal være den selv. Ja.